Velkommen til. Mit navn er Ali, jeg er 22 år og er kursist her på det Gentofte Studenterkursus. Meningen var, at jeg skulle være fysisk til stede her i dag for at fortælle lidt om, hvorfor jeg valgte GSK og hvordan det er at gå på skolen. Det har jeg desværre ikke kunnet, da jeg er på tur med klassen til Folketeatret, hvor vi skal se en komedie skrevet af den danske filosof Ludvig Holberg i forbindelse med, at vi lige har afsluttet et spændende forløb om oplysningstiden. Men nok om det. Inden jeg startede på skolen, havde jeg været vidt omkring. Jeg har arbejdet som automekaniker, nedriver, frisør, og mit sidste arbejde, det var som støtteperson til børn med autisme. Men en dag sad jeg så og resonerede. Jeg tænkte, at jeg skulle videre i mit liv, og kunne ikke fortsætte med det ufaglærte. Jeg tjente en masse penge og tilegner mig en masse kompetencer, men nu om dagen kommer man ikke særlig langt, når man er ufaglært. Jeg skulle tage mig en uddannelse. Jeg ville tage en studentereksamen, men noget i mig sagde, at en STX, den tager 3 år. Og dem, der går på en STX, en normal STX, de mindst er 5 år yngre end mig. Plus, at jeg kan gå i skole siden 2010, så vil jeg sikkert have svært ved at følge med i klassen og sagt bagud. Når jeg siger, at eleverne er 5 år yngre end mig på en normal STX, så må jeg endelig ikke misforstå det. Jeg mener absolut ikke, at unge mennesker er dumme eller andet, men I kender det sikkert godt til. Men vil helst være sammen med nogen, der er på alder med en selv. Ja, men jeg tænkte, vi bor i Danmark, og det kan simpelthen ikke passe, at man ikke kan tage en studentereksamen på kortere tid end 3 år, og hvor man er sammen med nogen på sin egen alder. Så jeg gik ind på Google og skrev studenterkursus, og der poppede Gentofte Studenterkursus op. En skole, der lægger stor vægt på relationsarbejde mellem eleverne og deres lærere, med det formål at støtte eleverne igennem deres uddannelsesforløb, samt at det er en skole, hvor de fleste af de 22-årige går på et studenterkursus. Jeg tænkte, yes, det var der, jeg skulle tage min studentereksamen. Uden at tøve det mindste, ringede jeg til skolen og bookede en tid med studievejlederen. Jeg tog op på skolen, hvor jeg blev introduceret for skolen, og hvorefter jeg tilmeldte mig. En måned senere startede jeg. Da jeg begyndte på skolen, kunne jeg ikke skrive en halv sammenfattende side på dansk. Jeg havde jo ikke rigtig formidlet mig skriftligt i 5 år. Og matematik, jeg er slank til matematik. For jeg har aldrig rigtig haft en lærer, der kunne sætte sig ned og forklare mig tingene på den måde, som jeg ønskede at få dem forklaret på. Men i dag, der kan jeg skrive flere sammenhængende sider på dansk uden problemer. Jeg har lige haft en DHO-opgave, en dansk historieopgave, hvor jeg skulle skrive mellem 6 og 8 sider. Mit problem var, det opstod faktisk sjovt nok i, at jeg havde skrevet for meget og skulle til at indskrænke det. Sjovt at tænke på, at da jeg startede for 6 måneder siden, der kunne jeg ikke skrive en halv side, men nu, der har jeg problemer med, på grund af at jeg skriver for meget. Matematik er nu til dags mit yndlingsfag. Jeg glæder mig til hver time. Ved I hvorfor? Ja, det er fordi, jeg har en lærer, der har overskud til at forklare tingene igen, hvis man ikke lige fangede den første gang. Jeg kan godt give jer et eksempel. Der var på et tidspunkt, hvor vi havde om 2 ligninger med 2 ubekendte. Og den gad simpelthen ikke at sive ind i hovedet på mig. Jeg kunne simpelthen ikke forstå det. Jeg kunne simpelthen ikke forstå, hvordan det skulle laves, og hvad det kunne gå ud på og sådan nogle ting. Så jeg gik op til læreren og sagde til ham, Per, jeg kan simpelthen ikke forstå det her. Vil du ikke prøve at forklare mig det med æbler og pærer i stedet for x og y? Og det ville han faktisk gerne. Han satte sig ned, forklarede mig det, og der sidder den med. Jeg tror faktisk aldrig nogensinde, jeg vil glemme, hvordan det er, man løser 2 ligninger med 2 ubekendte. Jeg kunne faktisk blive ved med at fortælle jer om alt det positive, der er ved at gå på Gentofte Studenterkursus, for jeg har ikke oplevet andet end positivt. Vores rektor, eksempelvis, hun har modsat mange andre rektorer meget åben og slagsalig. Har du et problem, eller har du noget på hjertet, så kan du altid gå over til hende og tage en samtale med hende, for hun er meget slagsalig. Det eneste negative, hvis jeg skulle fremhæve noget negativt i skolen, det er vel, at kantinen ikke hver dag bærer kage. Men det er faktisk også været forløst. Nu har jeg så hørt lidt om, hvordan det er at gå på skolen. Men jeg vil blot understrege én ting for jer.
Selvfølgelig står lærerne der for jer, men det kræver også selv, at I er ambitiøse. For som ordsproget siger, man høster som man sår. Og et andet ordsprog siger, der skal tro til en tango. Jeg vælger I Gentofte Studenterkursus, så kan I betragte lærerne og skolen som jeres partner, og I skal bare være friske på at danse den tango. Jeg håber, at I har fået øjnene op for, hvad Gentofte Studenterkursus er for noget. Jeg fortryder i hvert fald ikke mit valg, og jeg er sikker på, at det er dem af jer, der vælger Gentofte Studenterkursus, heller ikke vil fortryde. Ha' en fortsat rigtig god aften.